Rune. Jeg er lærer på Frederiksværk skole, og vi er i dag taget ud til Sølager, hvor vi skal have vores skolehaver. I dag har vi taget 5. A og 5. B med ud, så de kan give os en hånd med alt det, vi ikke har. I er som sagt på besøg i dag på Sølager, hvor vi skal lave vores udeskole. Det område, vi ser her på engen nu, er det meningen, at vi skal have vores køkkener. Vi skal have nogle borde, arbejdsborde, steder vi kan sidde og spise, nogle udeskolekomfurer, så vi kan lave alt det mad, vi høster i haven. Men vi mangler stadig en hel del, som I kan se. Der er blandt andet noget at se på. Vi har fundet en midlertidig løsning. Det holder ikke helt i længden. Vi kan se her, hvordan 5. A og 5. B prøver at se, om de kan komme til at sidde på hinanden. Vi kan godt bruge nogle borde og nogle bænke. 3, 2, 1. Og børnene graver i jorden. Vi kunne godt bruge nogle bedre trillebøger. Man kan jo ikke det her. Så hvad er det, I gerne vil bede om? Skovle og nogle river, for det her, det kan man slet ikke. Det kommer til at tage virkelig lang tid. Der arbejdes på højtryk. Jorden skal kultiveres. Alle mand er ude for at se, om vi kan få jorden løsnet, men vi kan godt bruge en